for at lave dine beregninger, det er, at du har forhåbentlig installeret Sigma rigtigt. Det er altså fået alle biblioteker med. Jeg mener, at nogle af de her Sigma-biblioteker, hvor de her overslagspriser er i, de er standard. Men bare lige for at gøre den her video kort, så det jeg vil vise dig, det er, hvordan du lige kan lave en beregning og søge dig frem til de ting, du mangler, så du slipper for at sidde og gå de her lange biblioteker igennem. Så vi tager lige og trykker nyt dokument, og så vælger du ny kalkulation, og så kalder du den, i mit tilfælde, så har jeg kaldt den det, som opgaven hedder, og den hedder vel noget i stilen referens. Men det er egentlig ligegyldigt, fordi at vi får ikke ligefrem brug for den her Sigma, men det er bare godt at lave det i Sigma, sådan så man kan få nogle overslagspriser. Så vi kalder vores kalkulation en referent, og så næste, og så det du kan gøre, det er, at du kan tage, nu havde jeg 11 til 16, mener jeg, så hvis nu vi siger, at du for eksempel havde punkt 17 til 20, ikke? Så kaldte du så 17 et eller andet, og 18, og så bindestreg et eller andet, og 19, og et eller andet, ikke? Fordi så får du de her overskrifter, og så kan du ligesom holde styr på, hvilke priser der er hvor. Fordi nogle af de punkter, du har, kan det godt være, at du skal regne 1 eller 2 priser på, og så hvis du vil have den samlede pris, så får du den automatisk. Så du laver bare de her nummeroverskrifter, som der er i papirerne i forvejen. Yes! Og du ved jo godt, at hver af de her overskrifter, de så dækker over, at der er nogle forskellige ting, som man skal betale for, og det er så dem, vi skal finde ud af nu. Så vi starter vores kalkulation, og så får vi så det her kæmpe store, på min skærm, kæmpe store vindue, og det er jo ikke nok, fordi at lige nu der har vi ikke nogen som helst priser. Noget der er rigtig godt at starte med, det er at du lige går hen og trykker indhold, fordi så får du den liste her, hvor der er alle de her kalkulationer, der kommer til at være samlet. Heroppe kan du se den samlede pris for alle dine underpunkter, og her kan du så se alle dine underpunkters priser, ikke? Anyways, nu vil jeg lige vise dig, hvordan du laver en enkelt en af de her beregninger. Du tager for eksempel overskrift nummer 17, og lige nu, for at du kan søge i sådan en, så vil du trykke her, og så vil du søge for eksempel rør, ikke? Og så vil der komme en hel masse muligheder op. Men det gør der ikke lige nu, fordi jeg har ikke åbnet nogen biblioteker endnu. Og de biblioteker, du skal bruge, det er den, der hedder nybyggeri og bygningsdele. Det vil jeg foreslå var den ene. Så den åbner du lige. Så indlæser den lige hurtigt. Det bibliotek, det kommer så op her. Nu kan du så ikke se din kalkulation længere. De er begge to åbne, så du trykker heroppe i højre hjørne på den her ting, som laver det om til et vindue. Sådan så nu har du så begge to i hver sit vindue. Så åbner vi også den, der hedder bygningsrenovering for husbyggeri. Nej, du åbner den, der hedder bygningsdele, mener jeg, det var, jeg brugte. Så den åbner du også lige. Og så loader den lige ind, og så får du også lige den i et vindue, og så har du så den. Det er egentlig ikke så vigtigt lige nu, fordi det jeg vil vise dig, det er, du kan selvfølgelig gå ind i den her, og så kan du finde alle komponenterne åbne op her, og så kan du finde for eksempel udskiftning af fuger og ødelagte af murbier, ikke? Altså det var et eksempel på et stykke arbejde, der skulle gøres i en renoveringssag, ikke? Men det, hvis du skal sidde og finde alle de situationer, så kan det godt tage noget tid, og det jeg foreslår, at du gør, når du skal regne de her priser, det er, at først skal du vide, hvad det er, du skal bruge. Så for eksempel, hvis nummer 17, det havde noget at gøre med, at der skulle anlægges nye rør, så det du gør her, det er, at den her linje, jeg har her, hvor jeg nu vil søge i, det bliver linjen med prisberegningen for, hvor meget de her nye rør kommer til at koste. Så det jeg gør nu, det er, at jeg søger rør, og så søger den i de biblioteker, jeg har åbent. Og de biblioteker, der giver en hulens masse ting her. Men hvis nu bare, at vi siger, at det her det er en almindelig rørledning, og det er jo sådan en, der ligger nede i jorden, jeg skal dimensionere. Det fik jeg godt nok ikke særlig meget ud af. Nå, vi tager lige og finder noget rør her.
I hvert fald, du kan søge på hvad som helst, så kommer alt op, der sådan har et delnavn med noget af det, ikke? Og hvis nu for eksempel den her, der hedder udskiftning af koldvandsrør og blanke kobberrør. Det kunne godt ske, at vi havde et sted i bygningen, hvor vi skulle have udskiftet nogle rør, ikke? Nu ved jeg godt, at titel 17 ikke handler om rør, men you catch my drift. Så det der sker, det er, at nu har du trykket ind, at det er det stykke arbejde, som du lige valgte i din søgemenu, du gerne vil have gjort. Og så kommer det her vindue op. Det her vindue, det har noget at gøre med, at du skal vurdere, fordi det her, i det her tilfælde er det kobberrør, så det er løbende meter, altså det vil sige, at hvis vi skal lægge kobberrør fra stuen til køkkenet, så er det måske 3 meter derimellem, og så skriver jeg simpelthen 3 meter, fordi der er 3 meter mellem stuen og køkkenet, og det er der skal anlægges nye kobberrør. Det er sandsynligvis nogle højere værdier, du arbejder med. I nogle tilfælde, for eksempel hvis det var, du skulle have lagt nyt gulv, at du havde søgt på gulv, og så fandt du noget, der hedder, det kunne være et eksempel som lægning af trægulv, lakering og håndværkerbidrag. Alt sammen hører ind under sådan en titel. Du finder sådan en titel, der hedder lægning af gulv med lakering, kunne den hedde for eksempel. Så i stedet for, at den siger 3 løbende meter, så vil den spørge dig efter noget, der hedder, hvor mange kvadratmeter. Og så vil du måske sige, okay, der hvor der skal lægges gulv, der skal der være 30 kvadratmeter. Og det taster så ind 30 kvadratmeter. Nu ved jeg godt, nu bliver det så 30 løbende meter, fordi det her det er kobberrør. Så det den gør, det er, at den har en enhedspris, og det er så den der fra biblioteket, der er en enhedspris på, hvor meget det, den skyder på, det vil koste, ikke? Og så ganger den automatisk den enhedspris op med den mængde, du har puttet ind, og i det her tilfælde har du fortalt den, at vi skal bruge 30 løbende meter af et kobberrør. Og så regner den det sammen, og nu står der i den her undertitel herude, der kan du se i den undertitel, hvad det indebærer. Der får du så en beregning, hvor du så kan se, at okay, hvis vi skal have 30 meter kobberrør, og det skal anlægges med en tømmer og sådan noget, så kommer det, siger den, sandsynligvis til at koste 11.881. Så det er sådan, du gør det. Til sidst, når du så har indsat de her beregninger, du kan bare, det du gør, det er, at du kan bare tilføre nogle nye, så trykker du herop, og så trykker du ny, og så går du ind der, og så nej, ved du hvad, det behøver du slet ikke. Du kan også bare gå herop, og så kan du tage den næste, som hedder, så kan du bare starte og lave den næste, som hedder, for eksempel, nu snakkede vi om trægulv før, ikke? Trægulv med behandlede lameller og stryger. Bum. Så beder den mig om nogle kvadratmeter, der står 200 kvadratmeter, det siger vi, det er fint. Bum. Så smider det den ind, og så har vi fået endnu en prisberegning for anlægning af 200 kvadratmeter. Når vi så, hvis vi også så har tilføjet alt muligt forskelligt, som der skal anlægges nogle vægge. Ej, vi tager lige udskiftningen af noget træ her, og det bliver nogle kvadratmeter, der er 20 og sådan noget. Så hvis nu I har smidt nogle forskellige indtastninger ind i alle de her forskellige underkategorier, så har vi smidt nogle priser ind i alle de her underkategorier, og det har så givet os disse, så kan du gå op i den, der hedder referent allerøverst. Altså det vil sige, at referent er jo selvfølgelig navnet på hele det dokument, som jeg har jo kaldt det referent. Og så kan du så se et sammendrag af alle de her priser, du nu har beregnet, som står her. Der kan du se nummer 17, den koster for de to forskellige ting, der skal gøres i den, koster den sammenlagt 189.000, og den næste koster 178.000, og så videre og så videre. Du får nogle priser her, som du så kan sætte ind i de små Excel-stykker, som der er inde i dit Word-dokument for din rapport. Så det er så sådan, du regner de her priser ud. Hvis du får brug for at slette noget, så kan man altid højreklikke, og så får man en dejlig masse ting, man kan gøre her. Og så er der en, der hedder slet. Det nytter ikke noget at trykke delete. Det giver som regel ikke rigtig noget som helst. Men alt i alt, du får
en pris her, og en samlet pris også, for det ikke skal være løgn. Og det er så sådan, du overordnet bruger Sigma. Hvis du får nogle flere spørgsmål, så må du lige skrive til mig. Beklager, at der bliver en lille smule klip. Der er nogle gange, hvor jeg lige får nogle errors. Så jeg håber, du kan bruge det her til noget. Goodie. Held og lykke.